Hej. Det viser sig, at de har lavet en trappe der, jeg ved ikke. Ej, jeg blev simpelthen så deprimeret over det, der skete i onsdag. Jeg var ligesom sådan... Jeg synes, det, jeg var faktisk meget berørt af det. Og så hele den der reaktion bagefter fra de der mennesker i pænt tøj ind i fjernsynet. Jeg bliver simpelthen bare... Man er så træt, er det ikke rigtigt? Altså, den ene fløj, der bare bræger op med, nu må vi ikke lade frygten komme til at styre. Og man tænker, har du ikke været på et rullefly de sidste 10 år? Kan I huske, at det var rart at tage med flyveren? Nu er det bare sådan en korset-agtig oplevelse, ikke? Bare ind på en lige række af med sko og sokker, mens jeg beslaglægger din dødsensfarlige solcreme, altså. Jamen, og de der mennesker, der bare... Jamen, det er helt seriøst. Højrefløjen, jeg er helt lost, altså. Hvor det er bare sådan noget... Jamen, så må vi jo lave flere tegninger! Og vildere tegninger! Så må man bare... Lad os få de der stakkels små nørdede satiretegner bare... Ud med dem. Lad os se, om der er nogle landminer. Man har det bare sådan... Lav dine egne tegninger, Inger Støjberg! Og så den anden fløj, ikke? Som sidder derinde... Har I nogensinde været i Politikens Hus? Hvor man altså skal igennem sådan en sikkerhedssluse og sådan en jern og metal og altså det er som at komme i lufthavnen hver dag. Og det er de allermindst bange mennesker, vi har. De kan slet ikke mærke det. Nej, jeg siger da lige, hvad jeg vil. Bo Lidegaard, han er bare, ja, nej, jeg tænker slet ikke over det. Jeg siger bare, lige her bag ringmuren, der snakker jeg bare løs. Jamen, for helvede, der er sgu da masser af ting, jeg ikke tør at sige. Lige nu siger jeg ikke ting. Jamen altså, og så det der irriterer mig mest, det er, at hver gang det her sker, så skal vi have den der snak om, at om det er også noget dårlig kunst. Det er også sådan noget det er lidt dum kunst, faktisk. Kan du huske, at der er en eller anden, der lavede en film om Muhammed Ali på YouTube, og der er fire mennesker, der døde. Så skulle vi lige snakke om, det er også en dårlig film. Men det var sådan, hvad? Er det klart mange dårlige film, der bliver lavet? Eller Dan Park, der er sådan... Ja, der er virkelig også rigtig dårlig kunst. Det synes jeg. Der er virkelig noget dårlig kunst, det der. Men altså, det er bare lidt hårdt miljø, vil jeg bare sige, som udøvende kunstner at skulle arbejde i. Man bliver da rigtig bange for at lave et dårligt show. Hvis I begynder at kede lidt og siger, okay, bare skyd ham, det er lige meget. Så jeg bare gerne lige inden lige have en lille warning, hvor man lige kan nå at hive en enkelt gammel joke op af hatten. Et eller andet... Jamen, det er bare en helt vild måde at snakke om det på. Altså, men det virker jo som om, at de sarte er ved at vinde, synes jeg. Og det handler jo ikke kun om islamisterne. Det er jo alt muligt. Så man kan jo ikke gå på Facebook uden, at ligesom, det er blevet sådan et sted, hvor man gerne vil ind og vise, at man er lidt bestyrtet og chokeret over noget. Fordi man jo selv er sådan et fantastisk menneske. Jamen, det sidste, jeg læste, det var omkring Anders Thomas Jensen har lavet en ny film. Mænd og høns, når jeg ikke har haft premiere endnu, de har alle sammen i filmen Harsgård. Så læste jeg lige på Facebook. Det skal man altså slet ikke kalde det. Det hedder læbespalte. Jamen, på det tidspunkt, da jeg læste, der havde jeg det ligesom I har det nu. Men så læser man lidt videre. Det er jo en mand, der har en søn, som har læbespalte, blevet opereret en masse gange og har enormt svært ved at tale. Så er det pludselig helt dårligt. Så må det godt mærke, det er da også en dårlig film. Jamen, det er jo rigtigt, men problemet er jo, at det er skruet uden enden. Hey. Fordi så kan man ikke lave noget. Fordi det kan jo ikke være rigtigt, at vi ikke må have det lidt dårligt inde i en gang imellem. Det kan ikke passe, at vi ikke skal se noget, hvor vi nogle gange tænker, det bryder jeg mig da overhovedet ikke om, det her. Vi kan jo ikke skabe en verden, hvor vi aldrig får det sådan. Indimellem, så skal man jo have det sådan, at man tænker, det var da virkelig ubehagelig situation. Og så ved jeg jo, så er der folk... Allerede da vi lavede Bibelen for nogle år siden, som teaterforestilling. Det er næsten det bedste ved mit arbejde. Nogle gange ved jeg ikke, hvorfor jeg er sjov. Så er jeg bare sjov. Så er nogen, der rent siger, nej. Nå, men jeg var med til at lave en teaterforestilling for nogle år siden, der hed Bibelen. Og allerede dengang, så var der nogen, der ligesom sagde til mig sådan, så er det fandme Koranen næste gang! Og de sagde, de ligesom med den der, det er tit dem, der synes, det har sådan en... Hvor man, nå, okay! Siger man så, ikke? Men det, jeg tror, som jeg gerne vil prøve at forklare, det er, jeg tror bare, verden ser meget forskellig ud heroppefra.
og dernede fra. Jeg kan godt forstå, at når man sidder nede i salen, at man tænker, de skal da også lave Koran. Men det, der er udfordringen, når man står heroppe, det er, at man kigger ud over et hav af kun hvide mennesker. Og så sidder der et enkelt, nogle gange sidder to et sted. Lige et kærestepar, der har snedet sig ind. Som sikkert bliver... Ikke? Som bliver filmet hele aften. Hver gang I griner, bliver filmet. Så de kan sige på TV2, nej, de er glade, de er glade! Det, man mener bare, det er... Det er bare for at sige, det er det, der er udfordringen ved at stå heroppe. Det er, at så er det ikke længere satire, og nu tager vi bare lige og rusker det hele. Så er det bare mobning. Så giver man det på de eneste brune mennesker, der er, og siger, ja, så skal det handle om jer! Det er bare på en eller anden måde ikke særlig rart som optrædende. Det er bare for at sige, altså... Og så snakker vi om, skal de danske muslimer tage afstand fra det, der er sket? Og der er jo ikke nogen, der skal tvinges til at tage afstand fra noget. Altså, det, der kunne få en til at tage afstand, det var, hvis man var lidt ked af, at folk gik rundt og var bange hele tiden rundt om en. Så ville det være, man fik lyst til at sige, hey, jeg skyder ikke nogen. Det skal da kun være, hvis man selv har det behov. Ellers, jeg synes ikke, at man skal tvinge nogen til at tage afstand for noget, de ikke selv har deltaget i overhovedet. Men det er bare, hvis man bliver træt af, at folk omkring en går sådan her. så kan man jo godt lige sige det. Hej, hej. Skægget, det er bare, fordi jeg er hipster. Men når det er sagt, så synes jeg også, at vi godt måske, som alle os hvide mennesker, bare lige kan prøve at kigge en lille smule på os selv, fordi jeg tror, at Danmark er et af de lande, hvor vi har det mest fucked up forhold til, hvad racisme er. Vi har fået det lidt galt i halsen. Fordi vi tror jo, at så længe vi griner, så er det ikke racisme. Så når vi griner af dig, så er du jo med. Og det er bare lige rydde op i den. Den er ikke helt rigtig. Det er ikke helt sådan, det er. Men det, seriøst, efter den første Muhammedkrise, der var jo voksne mennesker i pænt tøj inde i fjernsynet, der helt alvorligt sagde, ja, det der er problemet, det er jo, at muslimerne, de mangler selvironi. Og man tænker, jamen, så skulle de jo tegne dem selv. Det er jo ikke selvironi, når det er os, der tegner dem. Du kan jo ikke have selvironi på andres vegne. Og nu kommer lige ned med noget selvironi til dig, du. Det er jo ikke sådan, det fungerer. Nej. Men det sjove er, altså, at når hvide mennesker laver et eller andet helt forfærdeligt, det gør de jo nogle gange. Det er tit sådan noget school shootings. Det er tit hvide mennesker. Vi kan ikke klare presset der. Men... Man bliver måske mobbet lidt i skolen, det havde man ikke regnet med. Så er der det speciale, det bliver aldrig færdigt. Du sidder og peger på din ven. Ja, det er ham. Det. Skal vi bare lige vide, hvad for en skole går du på? Bare lige så folk derhjemme lige måske kan lade være med at møde op mandag. Nej, men det hvide mennesker. Og det, der sker, det er, når der er et hvidt menneske et eller andet sted ude i verden, der bare sparker døren op til et klasselokale og tømmer en eller anden automatrifle ud over sine klassekammerater, så allerede dagen efter i avisen, så kan vi læse om, hvor svært han har haft det. Fordi det er altid, fordi man har haft det lidt svært. Og nogle gange, så er der ikke rigtig noget. Men så laver man alligevel en artikel om sådan, hans forældre, de er blevet skilt. Og i enkelte tilfælde, så er der ikke engang en skilsmisse. Så er man helt nede ved sådan noget med, han har spillet rigtig meget computer. Og det er nogle spil, hvor der bliver skudt vildt omkring sig. Det kan jeg sige. Og det, man altid glemmer, det er, ved I, hvem der aldrig har spillet Grand Theft Auto? Hitler. Det ved jeg, fordi jeg har læst historie på universitetet. Aldrig har han spillet det. Wolfenstein. Aldrig spillet af Genghis Khan. Og den kunne kun klare en, den joke. Okay. Nå, men hvorimod, når brune mennesker laver noget forfærdeligt. For eksempel de mennesker, som fløj flyene 11. september ind i tårnene, der har skrevet millioner artikler om den dag. Har I nogensinde læst en artikel om de menneskers barndom? Det, på en eller anden måde er det ikke interessant. Det er ligesom om, man behøver ikke råde ned i det. Ligesom finde ud af, ja, han er jo vokset op i en syrisk flygtningelejr.
hvor der blev spillet rigtig meget computer. Simpelthen, den voksenkontakt, han havde brug for, den får han ikke lige. Der er i stedet for, der er bare en joypad i hånden, og det er simpelthen skabt de her problemer. Jamen, det kigger man ikke på, fordi der ved man bare, jamen, de mente det. Der er ikke nogen, der har haft det lidt svært der. Nej. Det bedste eksempel er næsten Anders Breivik, ikke? Hvor først er det skete, forfærdelig dag, og første indskydelse hos os alle sammen var jo selvfølgelig, ja, så er de i gang igen, muslimerne. Og så får de fat i ham. Finder ud af, det er en helt hvid mand. Jamen, jeg var helt i chok, han lignede mig fuldstændig. Jamen, og det stiller jo det naturlige spørgsmål, kunne jeg finde på det? Og det er der overhovedet ikke lyst til at tænke over. Og så får de jo det første hold af psykologer for fingrene i ham og interviewer ham og finder ud af. Så kommer de ud og siger, ja, han er ikke sindssyg. Kan I huske det øjeblik? Hvor alle os hvide mennesker kigger rundt på hinanden. Og tænker sådan, jamen så må vi jo finde et nyt hold af psykologer. Jamen altså, for satan. Jeg synes, noget af det ærgerligste ved, at det her sker igen og igen, det er, at alle mennesker bliver så gode til at lave det der ytringsfrihedsargument. At det på en måde, det skulle ikke have været ud til alle. Det der, når man læser ind på Nationen sådan noget. Der er nogen, der kommenterer sådan noget. Rihanna har en klam røv! Og så er der en eller anden, der siger, hey, hold lige din kæft. Og så, det er min ytringsfrihed! Mine vikingeforfædre kæmpede for retten til at sige, at Rihannas røv er klam. Der er man på en måde sådan, det kunne man godt bare lige holde lidt for sig selv. Men jeg ville ønske, at jeg ikke var så bange. Jeg tror måske, at hvis man er sådan en type som mig, der bliver så bange, så burde man måske helt holde op med at få noget at vide. Altså jeg kunne egentlig godt tænke mig, hvis næste gang det sker, bare at der ikke var nogen, der sagde det til mig. Jeg tror, jeg ville have det bedre, fordi jeg bliver så anspændt. Også nogle gange, når der er de der bombetrusler, hvor det viser sig, at der ikke er noget. Så får man, nu er der måske en bombe inde ved Tivoli. Så bliver så bange, så går der 4 timer, så finder man, det var bare en polsk mand, der holdt i tomgang, nå. Men mine skulder, de sidder stadig heroppe resten af ugen. Jeg ligesom, du ved, jeg ved ikke, jeg tænker, jeg kunne godt tænke mig at leve sådan et liv, hvor jeg bare var glad og uoplyst. Og ikke vidste noget, bare gik rundt. Helt glad, dum, du ved, der blev ikke spærret noget af, jeg gik bare, nå. Bare i gang med at købe en sneakers på beløbet, så bare spræng til atomer. Så jeg tror, jeg vil leve bedre sådan. Jeg har et forslag. Jeg synes, at man skal have en ny regel. Altså ikke det der rullemarie og alt det fis der. Altså hvis der er nogen, der finder en pakke eller en taske, ham der tør gå hen og åbne den, han får det der i. Tusind tak skal I have. Tag godt imod jeres vært, Michael Schødt. No, no.